aften til René Lunds historie. Verden, men fuld af fantasi herinde i mit hoved. Så jeg synes, I skal tage en rejse med herinde og se den næste historie, jeg har lyst til at fortælle jer. God fornøjelse. Men det er et eventyr, og den kommer her, hvor der er nisser og andre dronninger og alt muligt eventyr med i den her fantastiske julefortælling. Så den kommer her. God fornøjelse. Ja, det var jo engang, selvfølgelig var der en dronning, og hun boede på et sådan en rimelig stort hus, hvor hun havde det fantastisk. Men der var også en mørk side, kan man sige. En skat, som aldrig er blevet fundet. En julemand, som sover i mange år. Og lad os så starte det lille eventyr. Værsgo. Til at smage. De ser vidunderlige ud. Tusind tak for det. Mm. Tusind tak. Læg sidde med. Ja. Ja. Kan vi lige sidde og snakke lidt her? Hvad bringer jeg dem her til slottet? Jeg har spurgt bare om, at du har set en kugle. Hvad er det for noget? Nå, altså en julemand kugle der. En julemandskugle? Nej. Det har jeg ikke set her på slottet. Er du sikker på, at den er her på slottet? Ja. Den har jeg desværre ikke set. Ja. Nå. Hvor er den blevet væk derhen? Jeg har gemt den her på slottet. Nå. Kan du så ikke huske, hvor den er, eller hvad? Nej. Nej, jeg har desværre ikke set den. Det kan jeg ikke hjælpe dem med. Nej, det kan jeg ikke. Oh. Nå, men det kan være, at vores tjener snart er klar til at komme okay. Og give sig. Goddag, det var dejligt, de kom. Goddag. Tak. Goddag. Goddag, Pelle. Ja, da, tak. Meget gerne. Meget gerne. Tak, fint, Kasper. Kan de
lige direkte koppen ud til den. Det dufter jo så dejligt. Er det gløk, eller hvad er det, vi får her? Ja, tusind tak. Det dufter godt. Ja, det lyder godt. Skal vi lige smage på sagerne? Ja. Det dufter sådan dejligt. Hvor det der er dejligt. Jamen, så må de jo i gang med at lede. Ja. Ja. Er det en kugle, der betyder meget for dem? Ja. Nå. Det er måske en, der er gået i arv i deres familie. Ja, det er fra de sidste. Hold da op. Det er jo lidt spændende. Hvorfor gemte de den så her på slottet? Så er julemanden ikke kan se den, og ja. Julemanden? Kunne det ske noget ved det? Ja. Nå. Hvorfor det der? Kan han ikke tåle at se en julekugle? Nej. Nå. Hvad sker der så? Så får vi jul igen, og det synes jeg ikke, så er en god dag. Så du ønsker ikke at få jul? Ja. Okay. Så derfor jeg skal have kuglen. Okay. Ja. Men så må vi jo se, om den alligevel dukker op. Ja. Ja. Se, skulle vi have lidt til. Ja. Må man tage to? Ja. Det var jo fantastisk. Det gør jeg da så. De ser simpelthen. Vil de også smage her? Jo, to. Du skal holde den. Ja. Ja, to. Kan vi lige se her. Så. Han har fin skål. Ja, fantastisk. Der var. Ja. Men sig mig engang, hvor fik deres bedstefar fat i den henne? Var det ikke deres bedstefar, der havde startet med at have den? Jo. Ja, hvor fik han fat i den henne? Han har stjålet den ved julemanden, som var, og så... Han har stjålet den? Ja. Har I hørt dog? Har man hørt mage? Så sagde han så til mig, og så havde jeg smået for den, og så har jeg gemt den siden. Men det går da ikke sådan at have stjålende sager, gør det det? Unge mand. Ved de hvad? Jeg føler mig bare så træt nu. Jeg håber, de forstår, at jeg bliver nødt til at trække mig tilbage til mit sovekammer. Jeg bliver simpelthen nødt til at hvile mig nu. Ja. Tusind tak for besøget. Jeg håber, de finder kuglen og får den afleveret til den rette indehaver. Godnat. Ja. Jamen, det gør han sådan.
næste morgen, han er ude af sommer næste morgen. De er ude. Hvad med det? De er ude. Hvad med det? Så hvad er det, det er en dronning? Hun er jo sjov. Jeg sagde ikke, at hun sover. Det var dronning, hun sover. Har du hørt om den? Har du hørt om den onde mand, der går rundt herude? Han leder efter noget. Sidst var dolde her. Ej, kaldte han mig? Nej, jeg dolde ham. Det var sjovt. Jeg kaldte ham ikke. Nej, du er dolde ham. Ja, jeg ved godt, du er givet. Du vil have ind og se Nisse TV, for det er sjovt at se Nisse TV. Kom med lidt over. Ja, så, ja det er næste mor, der skal bage i det. Næste mor laver verdens bedste pizza. Menneskene, de laver ikke så gode. Men, hvad er det så? Jamen, jeg hjælper den næste. Det er godt, at du har en nisse mor. Hvad laver hun der? Det ville boller jo, som vi skulle lave. Du skal være den på ovnen. Ja, det har vi derude. Vi har en nisse ovn. Og det kan også godt være, at du kan save en nisse motorserve sammen med nisse far. Du har ikke gær. Jo, der er på det gær. Det er trullegær. Det er i. Okay. Det er trullegær. Nej, hvor du kommer efter. Vil du lave bollerne, eller hvad er det? Det er helt vildt. Nu sidder jeg lige og former de her dejlige nissebord. Ej, det er kun, det er kun når vi har nissemøde, og man bruger kun tæsker, hvis der kommer nogle nissemennesker. Må jeg sige noget? Ja. Der er jo fra det der nu, for jeg kan høre noget. Kan du lige, så det kan du sige. Jeg skal nok også på bollen. Jo, jeg lover det. Du putter ikke det der ned i min bolle? Nej. Godt, så går jeg lige og kigger. Det var også, hvad jeg ligesom har. Ja, og du skal gå langt ud. Ja, ja, bare ikke fjerne min bolle. Nå. Er du en god bolle? Det håber jeg også, måske det her lidt mere. Er det ikke rigtig, Jonathan? Han er ikke Jonathan. Han er vandmand. Så laver vi næste sæt af bollerne. Nu er bollerne færdig. Nej, de skal ind i ovnen. Kan du ikke putte dem i ovnen? Ja, det kan du da gøre. Det må du gøre. Nå, jeg går lige ud og former. Ja, Tak for det. Selv tak. Se, han ødelagt vores boller, ham der. Ja, du peger bare på nissenæsen her.
Jeg tror snart, du skal op på nisseværelset og høre noget nissemusik. Må jeg sige nu? Ja, det må jeg. Du er ikke ordentligt. Søde, små, kære nissebørn. Nu skal I bare høre en historie. Dengang jeg var ung, der var jeg oppe nordpå. Oppe i Norge, Nord-Norge, Grønland tror jeg faktisk, jeg tog til. Og der mødte jeg julemanden. Han bor langt, langt, langt oppe mod nord. Og ved I hvad? Han havde faktisk en hel masse ting, han skulle ordne, fordi nu var det snart jul. Og lige pludselig, så kom der en mærkelig anderledes dreng. Og ved I hvad han gjorde? Han stjal simpelthen julemandens julekugle inde fra hans kontor. Var i hvert fald ikke særlig godt, vel? Og ved I hvad mere? Det var ganske forfærdeligt. For julemanden, han var bare så nødt til at have den julekugle. For ellers så kunne han ikke holde sig vågen. Så da han kom ind på kontoret og så, at julekuglen, den var forsvundet, så satte han sig ned i kontorstolen. Ja, nu er jeg lige ude at køre lidt knallert. Jeg er blevet voksen. Ja, vi nisser kan tulle både store og små. Vi kan blive lille, og vi kan blive store. Vi skal jo sådan tilpasse menneskene, så menneskene ikke lægger mærke til os, når vi nisser. For ellers så ved de, når vi har vores nissehue på. Så det skal vi også passe på med. Ja, jeg stikker lidt af her, fordi jeg er på vej til julemanden, og vi skal lige igennem skoven her for at komme videre til julemanden. Så jeg prøver lige, så han ikke følger efter mig. Men det er så lige det, hvor vi skal, ja. Jeg håber, jeg når før ham, fordi nu er det ligesom, ja. Jeg skal ud med Nisse og mig og være med på at holde ham lidt i skak, kan man sige. Så for han skal lige, jeg kan få lidt forspring, så jeg kan nå før ham. Så jeg må hellere komme videre. Ja, nu tror jeg snart, jeg kan se udgangen. Ja, jeg har godt nok gået rigtig langt. Men, gennem den her skov her, den er godt nok stor, den skov. Så. Men ja, jeg tror, jeg kan se udgangen, og så går jeg derud, så går jeg ud, så må vi se, hvor vi så kommer hen. Vi skal nok finde julemanden. Ja. Tom har jeg ikke set. Ja, Tom har jeg slet ikke set nu, så jeg ved ikke lige, hvor han er henne.
til nissen. Og den her sov der. Forbandet julemand! Er det dig igen nu? Jeg er træt af det! Nå. Er du træt af julen? Det er da glædelige gaver, man kan give til alle skole om. Jul! Du bare skal have julen! Og du, den her, du var inde og stjæle, tror jeg. Jeg har lige overhåndskammer. Jeg så det stjål, den her. Du skal give mig den! Du får julens glæder i din lille hjerte, så du kan se glæden. NEJ! Nissen tager ham ned. Han kan arbejde nede og kraft. Du skal vende dig! Du skal vende dig, Jule! Jeg skal gå tilbage! Jeg skal gå tilbage på hæv! Nej, jeg skal gå tilbage! NEJ! Farvel. Ej, er I allerede igen? Jeg håber, I nyt den fantastiske historie. Jeg håber, I kommer igen. Hvor jeg vil fortælle mere om fantastiske historier. Indtil da.